Oh, no Kift. Peter, han fik en besked i går om, at nu har han sat så mange ting til salg på Steam, at de skulle have hans oplysninger til noget skattehalløj. Men det er jo meget normalt i USA, du skal lige vise, at du ikke er amerikansk statsborger og så videre, bla bla bla. Det havde jeg også dengang med Google, der, hvor de stadigvæk gav mig penge. Jamen helt ærligt, det kan jo ikke passe, jeg skal bøde for det resten af livet, at der er en eller anden, der har fucking refreshed min forside dengang en milliard gange. Ja, det er jo sådan noget, der er sket. Og jeg kan ikke, de siger det ind, man kan godt få sin sag taget op og sådan noget, hvis man kan sende dem log og alt muligt. Hallo? Det er fucking 15 år siden eller sådan noget. Min stream, den kører da også nu. På YouTube eller hvad? Ja. Prøv at se, hvordan det er. Ej, nu går de da helt amok. Det er Amazon, der ejer Twitch, vidste du det? Ja, ja. Hvor fanden er vi henne? Nå, ind i skoven der. Jeg har kigget efter en blå container, der er fandme ingen bil. Jamen, så kommer jeg over mod dig. Der er en bil nede ved det hvide hus. Ikke to planshuse, men det andet. Så det lander jeg over, hvad? Du kan bare tage to planshuse. Fuck, der er en, der er på vej ned lige foran mig. Hello, my darling! Der er en, der har taget den her bil. Ja, jeg stikker af, fordi han har en makker her, der er løbet ind i huset for at finde våben, så han kan nakke mig. Jeg er på vej. Der er en eller anden kælling i underbukser, der løber rundt den og samler våben op. Fuck, bare hun ikke skyder mig. Jeg er på vej over til dig. De er over i det hvide hus. De har en bil. Der er en efter mig nu. Ja, nu skyder de efter mig. Wow, mand, jeg løber zigzag. Fuck! Jeg er en. Du skulle jo ikke have skudt, fordi de troede, jeg var alene. Hvis de nu kom hård, så kunne du have knippet dem. Hvorfor er det, når man står stille, så kan man stadigvæk høre dun, ligesom om han går. Hørte du, han snakkede? Ej, det er da irriterende. Min, han løber hele tiden. Nu lyder det som om. Nå, for helvede. Der, jeg tænkte, nej, det har jeg sgu ikke engang. Ja, den var lydløs, min. Ikke? Nu er den forsvundet. Så satte jeg den til, at der var lyd på, og så slog jeg lyden fra igen, så forsvandt lyden. Jeg ved ikke lige. Skal vi videre? Han er jo kørt. Han sagde adios motherfuckers. Lad os løbe mod nord. Hop. Jeg har en bag, det er fint. Der er den compound her. Og så er der det hus op på bakken. Prøv lige at tage og kigge og se om det er hus på bakken, om der holder en bil deroppe. Jeg løber mod nord. Løber mod nord? Ja, ned mod compound, eller op mod compound hedder det.
der holder ingen bil deroppe. Jeg løber ind i compound og kigger. Campingvogn? Nej, den har jeg ikke tjekket. Om der var en tan military her. Det er jo altså et hus, der ikke er bygget, det ved du godt, ikke? Kunne du ikke huske førhen, der var der et helt hus her? Det er sgu da... Det er da ikke... Jo, det er det. Er du i camping? Okay, vi skal afsted. Fik en Spores Polo og en White Battle Royale T-shirt. Jamen dem havde jeg så 8 millioner i forvejen. Tak for det. Løber tilbage til Dortmund. Ja, jeg løber bagved dig. Men jeg kan også se, når jeg ser på min egen stream, så får han nogle spastiske bevægelser nogle gange, når han løber. Ja, jeg får også min streamstyrke, den er på UK, nu seerne kan opleve mindre problemer, siger den. Op over min stream ind i det der live dashboard. Det er bare youtube.com/live_dashboard. Også når jeg så dig, når jeg ser dig løbe ind i spillet. Blev der skudt der, eller hvad? Så hakker du, og lige pludselig, lige før der ser ud, som du lige... Ja, derover til... over mod sydvest, ikke? Han løber da en forkert vej, den spad. Der holder sgu da en bil hernede. Den ryger godt nok. Hvor fanden blev han af? Jeg kan ikke se. Nå, han er bag de træ derovre. Yes, du fik ham.
Tjek ham lige, om han har sparkplug til den her bil, fordi at, hvis vi kan tage den væk, så er det, der ligger en lootbag hernede. Sagde du det, eller sagde han det? Ja, men bilen den kan godt køre. Den er på 67 i damage. Ja. Hey, der er en bag ved dig! Ja, men hov. Fuck you, asshole. Fuck up. Loser! Ja, men jeg hopper ud, der er 55 spillere endnu, det er fandme da plat. Fuck, man! Først da troede jeg, det var dig, der var på vej et år, så poppede den der trekant lige op til venstre for mig, at du allerede var over og loot, og tænkte, hvad fanden der kommer der en anden spiller? Ja. Ja, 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 ja. Ja, ja, ja. Ja, ja, ja. Det er bare kontrol M med det samme. Ja. Det skulle være sådan, alle dem der kom ind med det, og den skulle registrere, nu bliver der råbt Allah Akbar, så bliver de smidt over på en server for sig selv, så kan de løbe rundt derover og råbe efter hinanden. Jamen det er jo ligesom der var et eller andet spil. Jamen de får det jo ikke at vide. Det er jo ligesom at, jo det er GTA 5. Der er i piratudgaven, der har de lavet sådan, hvis det er, at man har piratudgaven, og det bliver registreret, så kommer du faktisk på en server, hvor der ikke er andre end andre cheater. Ja. Det er simpelthen genialt. Så. Det er fandme samme sted igen, vi kommer ned. Ja, så er det trailer park. Ja, men jeg prøver lige at scoute efter en bil. Jo, den tager jeg. Så lad være med at løbe derned. Jeg har bilen nu. Vi kan køre til Antito i stedet for de der camps nord for det. Ja. De har jo ikke bil for helvede. Hvor er du henne? Jeg holder ja, det skal jeg da lov for, det er en af de andre campingvogne. Jeg kører uden for hegnet, syd for Antito. Vi kan lige starte med den der hemmelige lejr heroppe. Der er fandme aldrig nogen op. Der er i hvert fald sjældent. Nå. Ja. Ja, 380. Ja. Fryser du? Jeg kan høre, at dine tænder de klapper. Ja.
9 mm nu. Der er en 9 mm. That's it. Hvorfor bruger du alt din ammo? Ja, den slår sgu også hurtigere ihjel end dine knytnæver. Jeg fik en e-mail fra, nej det var på Facebook, eller Cool Shop havde lagt op en drone, der er 3x3 cm. Så man kan flyve rundt omkring stolebenene med. Ja. Det er det jo. Ja, den har jeg set, da du har landet på køkkenbordet og sådan noget med den. Den her, den koster 299. Selve dronen, når nu du pakker den væk. Jamen den her drone her, når du pakker den væk, så pakker du den ned i fjernbetjening. Der sidder den i midten i sådan en holder. Ja. Ja. Der er jo ikke noget her. Jeg har en backpack. Vi kan se om der holder en politibil derovre bag mansion. Allan's snack bar. Allan's snack bar. Bacon bar. Skal have lasagne i aften. Det bliver fucking epic, man. Yeah. Hvor skal vi egentlig hen? Jeg har ikke set på kortet. Skal vi hoppe over den der campingvogn? Ja. Det havde du ikke troet, jeg kunne. Ja, det går jeg så. Det er på min stream. Det sker nu lige om lidt. Nej, det går du vel ikke, din fucker. Ja, med videre. Okay, vi skal fandme over, helt over til pladsen. Ja. Ja, lad os knippe mansion herop. Så tager vi lige mega flyvhop her. Nå, vil du have dem? Tager du den der ud, så tager jeg den her. Ja. Der har været nogle døren er åbne også. Videre. Wow! Ah! De står foran. Nedad mod byen. To mand. Fuck. Good game, guys. Yeah, man! Hvad med highlight i sin... Nå, det kan man sgu da også gå op ret højdepunkt. Ja, ind i dashboard. Hvordan går man det? Jeg skal have det flyvehop der. Ej, hvor smart. Højdepunktet er blevet oprettet. Fuck hvor nice, man. Fuck hvor nice, man.
Jeg går over mod mansion. Ja, der bliver lidt løvetur godt nok, men ja, det der oppe i venstre hjørne. Jeg tror ikke, hvorfor min streamstyrke den konstant går ned på OK. Jo, men der er jeg regner med, at der er en bil op. Yeah. Yeah, boy. Yeah, boy. Come here, boy. Oh, yeah. Jeg har to seere, jeg laver et show for dem. Yeah. I'm gonna rape everybody in this game. With my giant gun. And what does he do? Who's your daddy? And what does he do? What are you talking about? Get down. Nå, nu mister jeg en seer. Det var garanteret en eller anden feminist, der ikke gider at høre på, at jeg sidder og snakker om, at jeg rape nogen. Tra-la-lu-la-lu-la-lai. Mansion. Delta 4. Jeg er sgu da derop.
Har du noget? Jamen, jeg er på vej i bilen ned efter dig. Jeg kører dem på vejen. Jeg er nede ved den der bro nu. Jeg kan ikke se linen trekant. Hvor er du henne nu? Jeg er på vejen. Jeg kan se dig. Lige foran, der er 200 meter. Hvor er kortet hen? Hvor skal vi hen? Så har vi fandme også små travl. Jeg har lootet. Der er masser af pistoler deroppe. Nej, der er sgu ikke rigtig nogen. Jo, der er også. Jeg har taget alt armor, men det deler vi bare. Mens du løber ind og looter, så smider jeg bare ud foran. Nej, det har jeg ikke. Ja, hvis du løber op og looter, så tager jeg bil her, så smider jeg det armor her. Ja, jeg har 180 skud til AR. Så jeg har 24 skud til shotgun, og så har jeg 80 til AR, og så har jeg så smidt 100 skud hernede til dig. Yeah. Next to Sir Car.
Med hvad? Sommersalat. Ja. Hvad fanden er det? Det er gurker i mayonnaise. Ej, jeg... Det lyder da jo nok. Jeg elsker mayonnaise. Jeg kan spise rugbrød bare med mayonnaise alene. Så vil jeg ud og have en skive brød med skimmelost. Jeg tager en skive brød med skimmelsvamp. Jeg har været ude i et gammelt hus. Ja. Det har vi ikke tid til at kigge på. Ja, det gjorde der ikke. Vi bytter bil her. Fragrenades kan du kaste længere. Det, jeg har fragrenade. Jeg har også tre molotovs på mig. Så ved jeg ikke om vi skal dele op. Den ene har alle molotovs og en har alle frags. Det er i stedet for at man skal stå og fumle med og smide. Jeg fik ham der sidst da vi spillede, hvor jeg vandt. Ja ja, det er... Nej nej, det går du ikke. Hvis du har tre frags, og du smider en, så har du, så skifter du mass til den næste frag. Så kører vi bare en over her. Den der bakke dernede, den der stejl der, er den indenfor? Eller skal vi længere over mod vest? Eller øst? Ja, og så kører bare over til søen herovre. Ja, der er to i den. Nej, det er noget pis, de er bag ved os. Vi får bare, den får bare tæsk nu. De heller ikke, den kører langs med helvede, og den sejler simpelthen sådan rundt den bil der. Kører op til de træer heroppe, og så ligger på lur. Har du, hvor mange frags har du?
Men jeg har nemlig kun en, så kunne du lige godt få min, fordi så kunne du lige så godt stack dem. Jeg har lige smidt den her. Jeg har lige smidt den der bagved. Okay, det ser ud som om du sad og ved at proppe en flaske op i en nummeren. De kommer ikke. Det kan være, de er væltet. Hvad skal vi? Syd for Spence Hills, eller hvad? Er det ikke? Jo, det bliver sgu der, det kommer til at være. Ja, man kører bare lige over. I vores bjerggade. Hej Nano, let's plays! Joiner, jamen vi spiller jo BR, det er jo bare at hoppe ind, når vi hopper ind. Og så knipper vi dem. Eller det vil sige, jeg knipper dem. White Dog laver ikke en skid. Eller Dealer, som han jo hedder. Hvorfor skal du have forskellige navn, egentlig? Hvad skal det til for? Hvad spurgte han om, ham der sidder og kigger på din stream? Of course we do, how do you do? Toodaloo, pip pip. Bob's your uncle. Der er en spiller, foran til venstre. Over bag ved sten, han løber. Der er to, jeg kører. Wow. Der er nogen der skyder over ved dæmningen også. Der fik jeg en invitational crate. Jeg kan ikke se dem derovre. Mange af de der, jeg har 45 indtægt. Jeg har 46. Nej, 48, fandme. Jeg kan ikke se det her. Nej. Ja, det er bagfra, er det ikke? Der kommer sgu da en crate lige mod nord. Skal vi have den? Den er oppe på bjerget. Ja, de er jo ikke oppe på bjerget. Vi kører herhen, så vi kan se, hvem det var, der skød. Der bliver skudt af helvede til en ved Bobbers. Prøv at høre. Se om du kan kikot derover. AK-96. Wow! Det var ligesom om det var udstødning af lige BOOM! Fuck! Er du så færdig, mand? Jeg kan jo ikke se en skid herop. Gå lige herop. Nej, herop. Ja, mod
Ja. Ja, han holder derhen. Han kører lige frem til med taget. Han kan se os. Jeg ramte den i hvert fald. Åh, for helvede, der er en, der skyder op fra byen. Åh, jeg bløder. Hvor er han hen, ham der bag ved os? Hey, han står sgu lige her, ham der skød på mig. Ah, der er to. Åh. Siger du så med en gay stemme? Jeg gider ikke med dig. Jeg gider